Mortensaften er en tradition, som mange danskere holder i hævd. Næsten hver fjerde familie spiser andesteg den 10. november. Ishøj Lokalhistoriske Forening har hvert år et arrangement Mortensaften. I år var det Ole Kok, der i sine selskabslokaler sørger for, at der var andesteg til alle fremmødte. Vi besøgte Ole Kok for at høre om forberedelserne. Ole Kok, du er i gang med at forberede enderne her til Mortensaften, hvor Lokalhistorisk Forening kommer med 120 medlemmer. Hvor lang tid tager det at tilberede de ender? Jamen, vi startede fredag, der fik vi dem hjem. Vi kører som sagt først på onsdag. Men så har de ligget til optøning ind i vores køleboks i et par døgn hen over weekenden. Og så sætter vi dem ind og stege. Der laver vi dem cirka 3/4 færdig. Og så piller vi dem op og brækker dem op. Og så varmer vi dem på selve dagen. Så det tager et par dage eller tre. Og gør det helt klar. Der er jo ikke kun ender, der er jo også anden tilbehør. Så det tager et stykke tid. Hvor mange ender skulle I bruge til de 120? Totalt set har vi lavet 80 ender denne her gang. Så det er alligevel et par stykker, eller tre. Hvor får I enderne fra? De her ender, de er købt i VP ude i Roskilde. Og det er engelske ender på cirka 3400 gram, som jeg synes er den bedste. Og hvorfor spiser man så andesteg Mortensaften? Legenden fortæller om den meget hellige og ydmyge Sankt Martin, i Danmark kaldt Morten Bisp, som ikke var interesseret i at blive biskop i den midtfranske by Tours. Da man kom for at overdrage ham værdigheden, skjulte han sig i en godsesti, men gæssene her røbede ham ved deres gækken. Han blev hævet frem og tvunget til at blive biskop. Da Morten Bisp var indsat i embedet, bestemte han derfor, at gæstene hvert år skulle lade livet og blive spist den 11. november. Gåsesteg er et temmelig stort og dyrt måltid. Derfor er den efterhånden erstattet af den noget mindre og billigere and. Rigtig hjertelig velkommen til jer alle sammen. Her til Ballersbysvej nummer 2. Hvor det er Ole Kok, der som sagt ejer lokalerne her, der lejer sig ind. Og selvfølgelig er vi her af praktiske grunde, da det er ham, der har lovet at lave vores and i aften. Velkommen til Ole, og på hans visitkort, der står bomstærk. Men det får vi nok en fortælling om, hvorfor er det bomstærk. Men i hvert fald, rigtig hjertelig velkommen til dig, Benny. Benny Bomstærk, du underholder her i aften. Hvordan er du kommet herud? Jamen, det er jo kommet i og med, at jeg har spillet mange år på, over på Vestegns Krammermarked. Og det har jeg så gjort, at der møder man så mennesker, de spørger, om jeg tog ud og spiller privat. Og jamen, jeg spiller hvor som helst, når som helst, og med hvem som helst. Så sådan er jeg egentlig havnet her. Nu holdt du et lille foredrag derinde om landevejsridder. Er du landevejsridder? På ja, nej. Altså, jeg er navngivet, og jeg er døbt på landevejen af vagabunderne med ret til at bære høj hat og medalje. Jeg kan stille op som stodderkong. Jo, så det er jeg. Men jeg har aldrig gået en meter på landevejen. Jeg har altid været kørende, fordi jeg har musikanlæg og sådan noget med. Det kan man sgu ikke have en barnevogn. Kjell Neumann, du har deltaget i Lokalhistorisk Forenings årlige Mortensaften. Hvad synes du om det? Det er jo dejligt. Det er en dejlig tradition. Det er jo ikke kun det eneste arrangement, jeg har, men det her er rigtig hyggeligt. Vi har boet i Ishøj siden 1970, og så vi kender jo mange af borgerne her, og vi er medlem af Ishøj Gymnastikforening og blandt andet, og derfor kender vi jo en hel del her, så vi har jo en stor kreds, bekendtskabskreds, vi ligesom hygger os med her også, ikke? Og jeg vil sige, Lokalhistorisk Forening gør jo, at man samler jo Ishøjs borgere omkring et kulturelt og socialt er jo en god ting.